Den sprang ikke? Nej, så tager den sgu ikke som et hit. Nej, jeg hørte heller ikke noget springe. Jeg hørte noget lande. Jamen, det var det. Så Ja. der er nogen der på. Ja, men vi er 3 mand her, så... Jeg mener, vi er 7 mand her! Beklager. Jeg fik 2 i vinduet der. Der blev ramt. Godt skud. Ramt. Ramt. Død mand. Død mand. Lygte blå. Jeg hører her. Og ramt. Jeg har ramt. Død mand. Det var bare, var den døde, jeg skød igen. Så beklager jeg. Gul! Det var den bedste slutning, du kunne have haft. Ja! Slå! Ja! Smukt! Du er et lækkert menneske! Up. Ja, du fik af mig. Det er mega lækkert. Nice, tak. Død mand. Død mand. Hvad? Nå, ja, okay. Ramt. Godt skud det der. Ja, jeg beklager.
fuck! Jeg havde hørt det, jeg stod og ventede. Mit velkendte beklager. Ramt! De sad godt, de der. Det er fint, det er det, du skal jo. Ramt. Yes. Dagen derude. Ramt! Jeg tror lige, jeg tager en død der. Jeg skød fuld auto, du skal ikke tage den. Jeg kom til, den var flik på fuld auto, du skal ikke tage den, jeg er død. Ja, den var træls, den der. Blå på hjørnet her! Jamen dig. Godt spillet. I lige måde.